dagens træning, der skal vi bruge to stole, så det er faktisk det eneste, så vi skal finde frem, så lad os komme i gang med dagens træning. To stole her, eller to borde. I skal bare have noget, så der er ens højde i hvert fald. Placer hænderne lige ved siden af, så I faktisk kun lige kan have jeres hofter her imellem stolene. Så presser I op, sådan så jeres knæ løfter sig over jorden. Og sørg for, at jeg helt strakte arme, så I låser dem helt ud. Så løfter I benene og tæerne fra, så I overhovedet ikke rører gulvet nu. Så samler I knæene, og så løfter I op så højt I kan. Lige give den ekstra ryg, i det I kommer op. Sænker knæene, kommer helt udstrakt position, og igen kommer op. Hvis det bliver for hårdt, så enten så kan I lige tage en pause ind imellem hver, så I kommer op, kom lige ned, markerer med tæerne igen op. Vi prøver at lade være med at sætte af, men så det faktisk kun er maven, der løfter, så bare løft så højt I kan. Hvis I er helt, helt nybegynder, så tag et ben ad gangen, så I kommer op. Eventuelt hvis I ikke kan hænge, så lige tag den ene tå i gulvet. Løft den ene, sæt den i gulvet, og løft modsatte ben derefter. I den næste øvelse, der må I godt få fat i en eller anden tung genstand, men I kan også godt lave den uden. Jo tungere genstanden er, jo hårdere er det selvfølgelig. Det er en Russian twist, så det vil sige, at vi kommer om, og så læner vi os sådan tilbage her, så vi lige kan løfte fødderne, så vi ligger ikke helt om på halebenene næsten. Spænd godt med maven, så for, at I har en nogenlunde rettelig ryg, så I ikke krummer for meget sammen. Og have benene lidt bøjet, fødderne samlet. Dernæst tager I fat i jeres vægt, og så kører I den fra en side over til modsatte side. Kig efter jeres genstande og jeres vægt her, og kører i et ret højt tempo. Så I virkelig kan mærke, at I kommer helt ud i yderpositionen her. Så skal I virkelig kunne mærke, det rigtig godt i mavemusklerne. Hvis det bliver for hårdt, så sæt fødderne i gulvet, og kør præcis på samme måde. Og igen, hvis I helt nybegynder, samle hænderne og kør skiftevis, eller have benene op og kør på samme måde. Den næste øvelse her, der må jeg også godt holde fast i jeres vægt, hvis I har sådan en. Eller også igen er det helt fint uden. Jeg forklarer det lige uden vægten i hvert fald. Det er en sumo squat, og i den der skal vi have rigtig bred afstand mellem vores fødder, og så skal tæerne pege ud skråt til hver sit side. Så skal I spænde godt op i maven, og sørg for, at I har jeres ryg helt lige ret igennem hele øvelsen. Så sætter I jer ned, så skyd enden bagud, ligesom vi skal sætte jer tilbage på en stol. Bøj knæene, kom så langt ned I kan, og selvfølgelig sørg for, at jeres knæ bliver bag jeres tær hele tiden. Og så når I ikke kan komme længere, så presser I op, spænd godt op i ballerne, og lige rejser jer op. Og lige skyd hofterne en ekstra gang frem, i det I kommer helt op. Sæt jer tilbage igen. Og rejse op. I må gerne tage det et ret højt tempo. Og så hvis I har en vægt, så hold den her foran på brystet. Den sidste øvelse, der kommer vi ned i planken. Så vi placerer vores albuer lige ned under skuldrene her. Enten samler hænderne, eller har dem fladt liggende på gulvet. Så kommer vi op på tæerne. Samler fødderne. Kommer helt lige ned. Sådan så, at vi er helt vandret og parallelt med gulvet. Så vi hverken hænger her, eller skyder enden op i vejret. Så når I har rette position, så løfter I en ben op, kører over til modsatte side, lige markerer med foden i gulvet, op igen, sæt foden i gulvet, kører modsat, tilbage og hen. Det skal I passe på med, at jeres enden ikke kommer for højt op i luften, i det I løfter benet, men I prøver også så vidt muligt at holde den nede her. Og så virkelig bare mærke, at det er ballerne og lårene, der arbejder i den her. Hvis det bliver for hårdt, kom ned på knæene. Hold den på samme måde. I skal virkelig mærke, at I skal være i en position, hvor I virkelig skal spænde op i maven. Og herfra kører det ene ben op og over, tilbage, knæet i gulvet, op, over, tilbage og knæene i gulvet. Men selvom man kun lige kan tage et par stykker her i den normale planke, så gør det.
Og så når det bliver for hårdt, så kom ned på knæene. Bare lige at presse jer selv det sidste, så I bliver ved med at blive stærkere.